Ja, den optager. Hvor er I? Jeg har ild også her. Wow! Oh god! Det var noget. Kan den ikke hele tiden sådan? Hold i gang, hold i gang. Det kan den ikke. Okay. Wow. Nej, fuck. Hvad? Prøv ind i, kun ind i, kun ind i. Hold der. Prøv at stoppe den ind, ned i. Wow! Prøv at slippe, Mathias. Prøv lige at få den til at gå ud. Nej. Bare sprøjt ned i. Ja, Ned i bare- hullet. Kun ned i hullet. Au. Den er fandme varm, hva'? Hvad? Bunny Nå. her. Jeg slukker lige det her. God idé. Har han ikke sprøjter på dem? Så. Sådan her. Prøv at se her. Og så mere. Det er irriterende, den her, den skal man... Den kan ikke bare lige... Den her, den synes jeg, der er meget bedre. For den kan den ikke springe, hvis den der. Nej, det kan den ikke. Hvis der var... Puste noget ind i. Ja, og hvis den var lukket, så kunne den springe. Men den kan blive meget varm. Det kan den. Lad være med at bruge alle tændstikker. Det der, det skal nok gå. Hvad er det? Okay. Prøv at slukke den. Så skal vi prøve på siden. Okay, hvis I ser nogen, Sluk. Ja. så sparker jeg til den. Ikke også? Ja, du har jern på din sko. Ja. Hvad så? Prøv lige her. Det stop. Er den varm? Bare læg den her. Det er nemmere så. Min kan snart ikke mere. Lejerbål. Hvad kom der lige ud af enden der? We love the show. Ja, det er du ret i. Pis. Du bare skal på. Nej. For helvede, lad nu være med at bruge den. Lad mig sprøjte. Sprøj, nu. Og så sprøj. Kom. Sluk. Hvor? Kom nu. Det lyder til, det kommer. Ja. Gem alting væk. Væk.